hvorfor er det så interessant? Er det en reaktion på det hektiske, overvågede, digitaliserede og elektriske samfund? At vi dykker ned og nyder tidligere tiders teknik og design? Noget vi måske bedre kan forstå og forholde os til? Er det biløkologi? Er det vores underbevidsthed, der arbejder imod accepten af de her gigantiske SUV'er, der kan køre fra 0 til 100 på 3 sekunder, og så på papiret er grønne, bare fordi det er el? Det kan godt være, at klassikeren drypper lidt olie, men der er jo heller ikke mange sjældne jordarter i klassikere, som er mest sustainable på den lange bane. Jeg kender ikke svaret, og det er også ligegyldigt. Ikke mere filosofi, for nu skal vi have en dejlig classic car day. Så er vi velinstalleret her i Sorgenfri Slot, Slotshaven. Classic Car Festival 2022, og det ser rigtig godt ud. Vejret er super, og det jeg har set af biler indtil nu, det er simpelthen fantastisk. Det er opdelt lidt her i geografiske områder, og vi er selvfølgelig i den italienske. Og vi starter naturligvis, kan man måske sige, med at kigge lidt på de italienske køretøjer. Og så skal vi se på de franske, og herefter de britiske, og så må vi lige se, hvor mange kræfter der er tilbage. Og vi starter på øverste hylde her med fem fantastiske Ferrari'er, kan man sige. Først en Dino 245 GT fra 1974. Så kommer en Ferrari 330 GT Coupé fra 1967, det er den sorte. De to spejdere er henholdsvis en 355 GTS fra 95 og en 308 GTS fra 78. Så følger dagens vinder, som er en 250 GT fra 1962. Den er netop nyindkøbt, så der har ejeren haft penge op i lommen. I skal ikke snydes for billederne fra podiet, de kommer her. I forvejen ret vildt med vinerne og det gode vejr, men Maria Montel og hendes fantastiske orkester fik lige løftet den. Og på podiet var også denne Dino 246 GT fra 1972. Der var en lang række biler på podiet i forskellige kategorier, lande og bedst bevaret osv. Jeg har ikke dem alle sammen med her, men der kommer sådan lidt ind imellem, når det passer sig. Og hvad der passer rigtig godt her i 50-året for AlphaSuits premiere, er selvfølgelig, at Peter Dyrlunds flotte AlphaSuit fik en præmie for bedst bevaret bil. Men når det så er en AlphaSuit eller Suit, så bliver det bare endnu mere imponerende, fordi enhver, der har oplevet de sene 70'ere, 80'ere, ved, at det her det var noget af en landeplage. Og så lige pludselig så forsvandt de alle sammen. Men den AlphaSuit, Suit, der står her, det er de, Peter, er det ikke rigtigt? Det er min bil. Men, med solbrændt albu er siddet med armen i karmen. Og mens AlphaSuit'en ruller tilbage på sin plads her i haven, så kigger vi lidt videre på de øvrige italienske biler. Og den flotte sølvgrå her er en Alfa Romeo 2000 Spider. Selve modellen blev præsenteret på automobiludstillingen i Torino i november 1957. Og den her model er fra 59. Hvor meget er der? 15.
Og her i baggrunden toner et meget smukt eksemplar af den ikoniske Bertone-model frem. Det her er en 2000 GT fra 1972. En af de mest ikoniske, også på racerbanen, succesfulde modeller, som Alfa Romeo har haft. Kig på Roadster Life på YouTube og se en udførlig historie om modellen. Og til dem, der har penge på lommen, så kan man hos Alphaholics stadig nå at bestille en vogn, en ny bil, klar formentlig i 2029 til omkring 250.000 pund. Værsgo at spise. Og fra et ikon til en legende, her fra 1930, den legendariske 6C1750 Grand Sport. Den debuterede samme år i Mille Miglia, hvor Alfa Romeo deltog med fire biler, som alle tog de første fire pladser. Løbet var også legendarisk på to måder. For det første var det første gang et Mille Miglia løb på de her omkring 1600 km. Det havde en gennemsnitsfart på over 100 km i timen. Og fortællingen er også, at Tatsuo Nobilari skulle i dette løb i natten smuld og mørke have overhældet sin indtagende teamkollega Achille Varzi med slukkede lygter. Sådan gør man det. Fantastisk smuk bil er det i hvert fald. Den er ejet af fonden bag KV Brun, tror jeg nok, som vist arbejder på et eller flere eksemplarer af lignende art til udstilling. Og vi forlader med denne bil her med Italien og begiver os mod de franske biler. Og vi starter på podiet her med vinderen, som er en Citroën 11 Sport med 2 liters motor. Den er fra 1935. Det vil sige, at den er mere luksuriøs med en 2 liters motor. Det er sgu meget godt, ikke? Vi er enige om, at det betyder forhjulstræk, ikke sandt? Godt. Det er fransk krammer, men hvis der er nogen, der skal bestille en øl på fransk, kan jeg også det. Og søde venner, giver ham lige en hånd mere. Fantastisk bil. Og vi tager lige et nærmere kig på den flotte bil her. Ja, der er ikke meget digital instrumentering her. Citroën Traction Avant 11BL Sport. Beklager, det blev lidt engelsk der. Det hedder altså Traction Avant. Er det ikke sådan en som din, Brian? Bare sort, selvfølgelig. Altså din. 1947. Og her er en super Citroën SM fra 1972 med 2,7 liters Maserati motor. Og Ryan, hvis du ser her, så er det for sådan en, du har stående. Så skal du ikke lave lidt ved den? Og denne fine bil fik også en tur, velfortjent på podiet. Renault 4 CV 1956. Der var den igen. Og Renault hedder det, tak. Surt velhold. Alle, der har ejet en Renault, ved, hvor svært det er at holde dem. Men den her, den står altså rimelig lige. Tillykke, tillykke, tillykke. Fantastisk. Renault 4 CV
kopi. Der er nu 8. Gordini. En replika. Replika hedder det. Fra 1970. Der er bare noget fedt over de der gule forlygter. Ja, en Peugeot 304 Cabriolet 1,3, og den er fra 1973. Og denne 2CV er fra 1980. Det var du kan få med på. Så har den fået lidt sølvbronze. Der kommer en sjov bil her, en Panhard Dina. Nu er jeg ikke ekspert i de her ting, men de billeder, jeg har fundet, sådan en ser noget anderledes ud. Den her er imidlertid konstrueret af tre danskere, Viggo Petersen, Per Grønlykke og Harald Ingvardsen, mellem 54 og 56, og kørt på Roskilde Ring i 1957. Det er da en sjov historie. Og så hopper vi over kanalen til de britiske øer. En Sunbeam Tiger 1965. Dem ser man ikke så tit. Der var to eller tre, også i rød. Reliant Scimitar GTE 1978. Den kører heller ikke så mange af. Og denne kræver vist ikke nogen særlig præsentation. Og det gør en Morgan Plus 8 fra 1978 heller ikke. Super flot her i rød. Og apropos farve. Den her fungerer ikke på papiret, men jeg synes faktisk, den gør det i virkeligheden. Ret speciel kombination, men jeg synes, det virker. Og det er jo bare engelsk klasse, når det er allerbedst. Jaguar XK fra 1959. Prøv lige at se det instrumentbord her. Så kan de jo komme med alle mulige digitale instrumentbord, der kan laves om. Og vise en hel masse. Men bliver der ikke meget flottere end det her. Gør det altså ikke. Og en flot KTM 7 fra 1997. Der er produceret 825 styks af denne Jovet Javelin Jupiter i mellem 1950 og 54, så den fik også en fortjent plads på podiet. Du hedder? Mogens Ottosen. Mogens Ottosen. Hvor har du fundet den her bil? Op hos... Vi sidder lige hernede, og så lytter vi til den og i min øjenkrog. Og... Og hvad er mere passende end at afslutte den engelske afdeling med denne flotte Aston Martin fra 1977? Jeg kommer til at tænke på de uheldige helte af Brad Sinclair, selvom det var vist den lidt tidligere model, han kørte. Og fra det aristokratiske England, så går turen nu til Tyskland og tysk ingeniørkunst. Det er en Mercedes 220 SE fra 1977.
59. Prøv lige at se den bil der. Hold nu helt op. Velkommen til. Og tillykke med førstepladsen i kategorien for tyske biler. Og den skal vi da også have et nærmere kig på. Mercedes 190 SL 1956. Ja, de kan jo godt, de tyskere. Og det er ikke en tandlæge, der vil øve sig i nærheden. Det er faktisk en dronekonkurrence, tror jeg. Og med denne klassiker er det tid at sige tak for i dag. Tak til Classic Car Festival for et super godt velarrangeret arrangement. Jeg håber, I har nydt videoen og billederne af mange af de fantastiske biler. Der var nok en lille overvægt af italienske biler, men det var helt efter plan. Så tak for nu, og tak fordi I så med.